Hej, mit navn er Mads Pæsberg, og jeg er musikpædagog, og i forbindelse med arbejdet med 3-Chord Music Makeren, så er jeg kommet til at få skrevet et par sange. Og den her sang, den hedder bare Navnesangen, og jeg tænker, at det kunne være sådan en sang, man kunne spille i starten, når man skal lave musik, rytmik og sang, som inkluderer alle børnene. Det er altid dejligt at få hørt sit navn. Den lyder sådan her. Hvem er her? Hvem er her? Ja, det er Thomas. Det er Thomas. Skal vi sige hej? Skal vi sige hej? Hej Thomas. Hej Thomas. Og så kan man gå videre til næste barn. Ja. Hvem er her? Hvem er her? Det er Pia. Det er Pia. Skal vi sige hej? Skal vi sige hej? Hej Pia, hej Pia. Jeg er selvfølgelig klar over, at Thomas og Pia er der jo ikke nogen børn, der hedder i institutionerne i dag. Men jeg tror, at I fik fat i, hvordan sangen var. Jeg håber, I kan bruge den. Rigtig god fornøjelse. Hej hej.